Nu er sommeren over os, og dermed starter også de mange store festivaler med tusindvis af festglade mennesker. Torslundefestivalen er ikke en af de største, men derimod en af de første. De kalder den selv for Danmarks hyggeligste havefest. Men selv en havefest kræver store forberedelser, og i Torslunde gik de i gang allerede om torsdagen. Det går planmæssigt. Vi har prøvet det 10 gange før, så nu kører vi på rutinen, og vi har fået godt vejr til at sætte teltet op i, så håber vi, det også holder i weekenden. Hvad kommer der til at ske i dag? Jamen, i dag der skal vi jo have et tremastet telt op, og vi skal have et spisetelt op, og vi skal sætte baren op, og vi skal have sat flagstænger op, og borde og bænke, og vi satser på, at vi kommer langt i dag, så vi er udhvilet til i morgen og kan feste. Men er I så helt klar i morgen, eller har I også en masse forberedelser i morgen formiddag? Ja, i morgen formiddag, der er finpudsning. Ja, det vil sige, at der er 10 mand, der farer rundt hernede og arbejder hårdt, men vi ved, hvad der skal ske, så der er ikke nogen panik. Der står en bil bagved dig, der hedder Cirkus Belladonna, og jeg ved, der ikke skal være cirkus. Hvorfor er de her? Jamen, det er vores gode gamle teltleverandør, Carsten. Han har jo et cirkus, som sagt, der hedder Belladonna. Cirkus Belladonna lægger telt til her. Er det noget, du gør mange steder? Ja, vi sætter telt op til konfirmationer, og vi har også mindre telt, ikke? Og vi er til små festivaler, ikke? Men Torslunde Festival, det er en, jeg tror, 10 år lang tradition, at vi leverer telte til Torslunde. Og hver år, så laver vi også cirkus for børnene her i Ishøj. Ja, jeg har ladet mig fortælle det noget med et eller andet talende hængebusvin. Ja, altså, jeg har en talende hund, og så har jeg en lille minigris, som kan forskellige kunster. Ja. Men du er ude at sætte det her telt op nu. Er det det eneste af teltene, du skal sætte op? Nej, altså, vi har også et rundt blåt cirkustelt, og det firkantede madtelt, det sætter vi også op, så vi har travlt i dag. Hvor lang tid er det om at sætte de telt op? Altså, jeg regner med, at vi er færdig klokken 3, fordi at Torslunde, arrangørerne er jo så entusiastiske, så de hjælper os til. Og derfor får de også en klækkelig rabat, kan jeg fortælle. I kommer 3 mand selv? Ja, vi kommer 3 mand med teltet og går i gang her fra morgenstunden. Ikke? Og der er jo allerede sat master op nu, og duen er ved at blive bredt ud. Torslunde Festivalen afholdes over 2 dage, fredag og lørdag. Dag 1 blev en velbesøgt dag, hvor bands som No Hard Feelings, Rocknalle og Gasoline stod for underholdningen. Ingen festival uden mad og drikke. Og fredagens menu stod Tina, Danmarks bedste pølsevogn, for. Vi har flæskestegsandwich hele dagen, lige til klokken 3 i nat. Vi har 3-4 forskellige slags pølser og alle vores hjemmelavede dressinger med. Har du så været hjemme og stå og lave flæskesteg? Nej, det gør vi nede i forretningen, men vi forventer at skal sælge rigtig mange stege, så vi steger hele aften. Du er her hvert år. Er det dit bidrag til det her? Jeg har fået lov til at være med, og det er i fredag aften mit bidrag. I morgen fester jeg, så arbejder personalet nede for forretningen af. Ja, du har 2 andre pølsevogne i Tostrup her i Torslunde. Er de lukket nu? Nej, selvfølgelig er det ikke det. Vi har et stort arrangement nede i Tostrup Hovedgade i aften med koncert også, så vi har fuld gang i alle steder. Find No Hard Feelings er dem, der starter op her på Torslunde Festivalen denne her fredag. Hvad er I for et band? Jamen, vi er et godt gammelt bluesband, som startede for, jeg tror snart det er 30 år siden. Jeg har været med næsten 25 år, og har følt mig godt tilbage til det band. Og jeg er til bluesen, jeg er bluesmand. Det ligger i mit hjerte. Så derfor har jeg hængt på så mange år. Og jeg har fundet noget, vi har nogle gode gutter, der spiller sammen, så det er rigtig godt. Hvad er det så for nogle specielle numre, I laver? Ja, vi holder os jo til den amerikanske blues. Den engelske blues er nu også en god blues, men vi holder os til de amerikanske traditioner og prøver ligesom at leve op til dem på vores egen måde. Henrik, som er guitarist i orkestret, han prøver at skrive sine ting selv, og det gør han rigtig godt, og tekster og så videre. Men den amerikanske blues, det er det, vi vil. I har en kvinde på, der synger. Er hun amerikaner? Ja, hun er fra Philadelphia. Og hende har vi haft med et lille års tid nu, og det er meget sjovt at lige pludselig få en ind med den rigtige accent som sanger. Og, så det kører faktisk rigtig godt, det gør den. Nu ved jeg, det er ikke første gang. I var også med sidste år. Hvad forventer jeg festivalen i år? Jeg tror ikke, vi forventer os mere i år end den sidste år. Der var det rigtig hyggeligt. Der var det jo Henning Stærk, der var, og så der var hele teltet jo fyldt op, og, så det var jo meget sjovt. Og,
Men jeg tror, vi forventer det samme som sidste år. Folk, de kommer og har det rigtig godt, og synes, det er en dejlig festival. Den er hyggelig, og den er rar. Så det glæder vi os til. Torslunden til Torslunden Festivalen. Det er jo mange år siden, at du spillede Good Golly, Miss Molly eller God Gamle Fru Olsen. Hvordan kan du blive ved med at spille? Jamen, det er jo da et godt spørgsmål. Jeg har jo så også været ude i kulden i nogle år, ikke? Og sådan lidt selvvalgt. Men her de sidste 15 år, der er det sådan gået op ad bak, må jeg sige. Og så har jeg det lidt sådan, så længe folk gerne vil høre det, så og helbredt det holder, så skal jeg nok gøre dem. Når du går op på scenen og trykker den af, hvad er det så for nogle numre, du spiller? Jamen, der er lidt rock and roll, og der er lidt blues, og der er lidt dansk, og der er lidt engelsk, og der er sådan lidt af hvert. Det er sådan en jævn blanding. Har du altid Good Golly, nej, God Gamle Fru Olsen på repertoire? Altså, det er jo... Det er en mærkelig dag, hvis vi ikke spiller den. Nu er der et andet band, der lige er ved at stille op og varme op. Men du har været inde i musikken i mange år. Hvad er den bedste musikoplevelse, du har været med i? Det er fandme svært, altså. En af dem, jeg sådan måske nok vil fremhæve, det er, at jeg var på sådan en bluesfestival op i Norge her sidste 2-3 år siden, hvor jeg blev inviteret op og synge sammen med en, der hedder Solomon Burke. Og det er da nok noget af det største, jeg har været med til. Det glemmer jeg ikke. Det er helt sjovt. Det skal det være. Det skal vi lige så godt holde op. Ivan, vil du lægge ud? Vi skal nok indhente dig. Det var dejligt, jo.
Ronny og Flemming, I står her og er security-vagt på Torslund Festivalen. Hvad går I rundt og holder øje med, Ronny? Ja, vi holder øje med, at der ikke kommer uvedkommende herind og sådan noget, og dem, som så er her, har de badges, og nu de krydser, der nu skal være på hænderne, og det er det, det vores opgave er, altså samtidig med at sørge for, at folk ophører sig ordentligt generelt, og så er det bare at sørge for, at dem, som er her og skal være, eller der må være her, kan man sige, de får lov at nyde det, og så dem, som ikke skal være, de bliver væk. Men Flemming, I har været her i mange år. Ja, det er 9. år, vi er her, ud af de 10 år, som festivalen har været her. Opfører folk så pænt? Bestemt. Det er en familiefest. Det er hygge, god musik, og der er god mad her. Ja, det er jo dejligt at være her. Har I haft sådan nogle ekstreme tilfælde? Ja, vi har haft et år, hvor der kom nogle polakker, og de var vel omkring 20 stykker og sådan noget der. Men altså, igen, det der, de fester jo på en anden måde, end vi gør, og så måtte vi jo forklare dem, hvordan reglerne var her og sådan noget. Og det forstod de ikke i starten, men til sidst så forstod de det, og så fik de lov at være. I er jo også et par stærke herrer. I kan godt sætte sådan nogen på plads, hvis det skulle være. Ja, vi klarer det i hvert fald. Nu inden for vagtbranchen, så er det jo, siger jeg, 99,9% sikkert. Det er jo sådan noget som konfliktløsning. Vi taler med folk og klarer den vej igennem. Hvorfor hedder I Gasolin? Jamen, det er jo fordi, vi spiller Gasolin. Og da jeg fik ideen for snart, hvad er det, 6 år siden, eller længere tid siden faktisk, så sad jeg og tænkte en aften, nej, hvor skægt, hvis jeg nu satte et E bagpå, så står der jo gasoline. Så ved jeg jo godt, at det er på engelsk. Det er jo det, der ligesom betyder brændstof, ikke? Så det tænkte jeg, det skal vi hedde. Vi skal hedde gasoline, så er folk ikke i tvivl om, hvad det er, vi spiller. Men hvorfor spiller I gasoline? Kim Larsen, han kalder en kranen, og hvad ved jeg, ikke? Er det ikke sådan noget, der støder jer? Nej, fordi jeg må sige det sådan, at faktisk synes jeg jo i de her gasolintekster, at det er godt, at de beskriver alle mulige forskellige slags frontimer, men det er jo med en stor kærlighed og med en stor, stor respekt. Og ved du hvad, de tekster har altså ramt mig, og musikken har ramt mig lige siden. Jeg var faktisk en ganske lille pige. Jeg har en søster, der er 7 år ældre, så hun hørte jo gasolin, da jeg dårligt kunne gå. Så jeg vil faktisk sige sådan, at nej, det støder mig ikke. Jeg ved godt, at det er der måske nogen, der bliver, men nej, sådan tager jeg det ikke. At noget af det, jeg synes, gasolin står for, det er jo det her med, at mennesker er forskellige, og at vi alle sammen har nogle kvaliteter, og uanset om du er bordelmutter, eller er kattemor, eller du er kvindemin, eller nu taler jeg jo selvfølgelig om alle kvindefigurerne, ikke? Men så er der bare noget i alle de her figurer, og der er en dyb respekt for mennesket, synes jeg, og de har jo helt klart skildret nogle lidt mere skæve eksistenser, og det synes jeg er rigtig fedt. Det er det, der får jer til ikke at synge Supremes, men gasoline. Ja, det der er, det er, at jeg har en indre drengerøv, og simpelthen har elsket gasoline, siden jeg var ganske lille. Og for mig er det, jamen, som jeg plejer at sige, det har været soundtrack til min barndom og min ungdom, og der har altid været gasoline til alle fester. Så man kan sige det sådan, jeg har den her indre drive, der hedder rock, og jeg kan godt lide at fyre den af, og jeg synes, det er fedt som pigeband, og ligesom at vise det her med, at vi kan altså godt levere det her, uden at det bliver en gang sød suppe. Nu er I til Torslund Festivalen, og det er egentlig teltet bagved, hvor Nalle lige spiller i øjeblikket, der er fyldt med mennesker. Hvad kan de forvente jer i dag? Jamen, de kan forvente, at vi giver den fuldstændig gas. Altså, vi spiller en masse fede gamle gasolinsange. Ja, der findes selvfølgelig ikke nogen nye, men det er en masse gamle gasolinsange, som folk kender. Måske vil der også være nogen, de ikke kender, fordi at vi faktisk kun spiller gasolin jo. Og så kan de forvente, at vi giver den gas og har det en laver en fest. Altså, vi plejer, som jeg siger, vi trækker sgu en fest op af baglommen. Det gør vi. Tak. Mine damer og herrer, vi er gasoliner! Oh,
Dag 2 bød på store bands, såsom de velkendte Rosted og Kreuzfeldt og Billy Cross Band. Men lige en ting først. Ulrik, vi kender det fra mange andre festivaler, de her uhumske toiletter. Men det er der ikke her på Torslunde Festivalen. Hvorfor er der ikke det? Fordi vi mener, det er vigtigt, at man kan komme ordentligt på toilettet, og man er, der er rindende vand, og der er varmt vand i hængerne. Så det har vi sat, lagt stor vægt på igennem mange år. Jamen har I hele tiden haft sådan en vogn med træk og slip? Ej, de første par år lånte vi noget af Ishøj Kommune, men det fandt vi ud af, at det ikke var godt nok. Og siden har vi så offeret de penge, nu koster at leje det sådan en professionel grej. Når man nu skyller ud for at spørge, hvor bliver det? Det ryger i kloakken. Der er direkte afløb til en kommunal kloak. Nu sent i går, synes jeg også, de var rigtig pæne. Går der nogen at gøre rent i dem hele tiden? Ja, vi har nogle unge mennesker, som har toiletbak, som er oppe og kigge en gang imellem, og ser, at alt er, som det skal være. Så det er også noget, Torslund Festivalen kan rose sig? Ja, helt bestemt. Ulla, I har ikke taget telt med, I har taget en campingvogn med her til Torslund Festivalen. Hvor kommer I fra? Vi kommer fra Næstved. Jamen, er det sådan, I har besluttet, nu vi har campingvogn med? Det er meget nemmere, så kan vi lave mad og æg og bacon og morgenmad og sove godt. Og det har I så fået? Ja, det har I. I var her i går? Ja. Hvordan var dagen i går? Det var rigtig godt. Masser af god musik. Var du tilfreds med det? Ja, vi dansede hele natten. Christian, I sidder i et meget lavloftet telt, 13-14 stykker. Hvad laver I herude på Torslund Festivalen? Jamen, vi er her for at høre noget musik, og for at mest af alt for at komme ud og hygge os. Det har vi gjort i en 5 år nu. Hvad har det været? Nu skulle man jo ikke tro, at den musik, der bliver spillet ind i forhold, blev spillet i går for eksempel, var noget for jer. Nej, men vi kommer nok heller ikke mest for musikken. Vi kommer mest for at hygge os og for at se hinanden. Og så er det bare blevet en tradition, så vi kigger nok ikke så meget til, hvad for noget musik der er. Vi tror bare, vi kommer og hører, hvad der er. Og så har I slået telte op, en hel masse telte her rundt om. Så sover I her. Hvornår kommer I til indgår? Ja, det har jeg også prøvet at finde ud af. Det er ikke lykkedes mig at opklare præcis, hvornår. Men en gang i nat. Men solen var på vej op? Solen var ikke på vej op, men det har nok været en gang i nat. Nu her kl. 14, der går det løs igen. Er I frisk på det? Ja, det er vi. Og vi går og varmer op nu til Rosted og Kreuzfeldt. Og så sover I her i nat, og så er det hjemme i søndag? Så er det hjemme i søndag. Christina, nu må du undskylde, jeg har lige forstyrret dig din mad. Men I sidder her på bagklappen af en bil til Torslund Festivalen. I var her i går, jeg så du dansede. Hvordan var det i går? Jeg synes, det var rigtig hyggeligt. Det var altså god musik og god stemning. Og måske lidt for meget øl til sidst, men ellers, det er rigtig hyggeligt. Det er ikke for stort og ikke for lidt, så det er lige, som det skal være. Men for meget øl? Jeg kan se, at I ligesom begynder at varme lidt op til dagen i dag. Jamen, det er fordi, man siger jo, at hvis man bliver syg af øl, så skal man også behandles med øl altså, dagen efter. Hvordan var musikken? Jeg synes, det var godt. Det var altså, det er jo bluesfestival, og jeg synes, det passer godt altså, med den der musik, der var i går. Jeg kan godt lide blues, og ja, det var... I dag kommer Rosted og Kreuzfeldt. Er det sådan dem, du glæder dig til at se også? Altså, jeg kender dem ikke sådan set, men der er mange, der siger, at det skulle være rigtig, rigtig gode, så jeg må håbe, at det er også. Altså, jeg har aldrig hørt dem. Jeg er ikke dansker, så jeg ved det ikke. Og så i aften, så bliver der også igen dans, rigtig meget øl. Skal I så sove her til søndag? Ja, det skal vi. Og så tager vi hjem til Jylland på altså søndag morgen. Så. Inden Rosted og Kreuzfeldt indtog scenen, underholdt bluesangeren H.P. Lange på lille scene, alt imens dagens menu blev lagt på grillen og drikkevarerne serveret. Klokken 16 indtog Rosted og Kreuzfeldt store scene, men inden da sagde de. Jeg har læst, at I engang har sagt,
Det var slet ikke meningen, at vi skulle have sådan en succes. Men det fik I så. Hvorfor var det ikke meningen? Altså, jeg tror egentlig ikke, at vi tænkte på succes, dengang vi lavede vores plader, fordi det gjorde vi jo af kærlighed til musikken og til de sange, vi har skrevet osv. Så det der med at lige pludselig blive overnight kendt ansigt, og alle ville have en lille fli af en, det tror jeg ikke, vi havde regnet med, og det har vi heller ikke, altså så langt har vi slet ikke tænkt, da vi lavede vores musik. Men I... I stoppede så. Virker det ikke sådan lidt utaknemmeligt, når man har sådan en succes, så siger man, nu stopper vi. Nej, men der var jo rimelig godt gang i det i nogle år der i starten af 80'erne, ikke? Og det var næsten lige før, vi syntes, det var for meget for os. Altså, vi skulle lige have vores sjæleliv med. Så det gjorde, at vi har holdt en kraftig pause nu indtil for 6 år siden her, hvor vi så startede igen, ikke? Men så har vi jo lavet alt muligt andet i mellemtiden og været bagmænd og produceret og spillet og alt muligt forskelligt, så vi har ikke ligget stille. Nej, og så kommer I lige pludselig med et kæmpe comeback. Hvor fik I den idé fra, at I fik lyst til det? Jamen, det var egentlig ikke vores egen idé. Det var jo for det første Tivoli, der har spurgt os et par år før vi lavede comebacket, ikke? Om vi kunne tænke os at slutte sæsonen af. Og det kom jeg så til at lufte for min familie derhjemme, og der boede begge mine drenge hjemme, og det hørte de så der ved aftensmaden, og så sagde de, hvorfor gør du det ikke bare for vores skyld den ene gang? Og det havde jeg sgu svært ved at sidde over og høre. Så ringede jeg til Jens, og så spurgte jeg ham, om det var okay, vi lavede den ene aften der i Tivoli, om han havde lyst til det også, og det havde han så. Så det var gruppepres. For familien. Jamen Jens, hvorfor sagde du ikke, nej, nu er vi stoppet, nu gider jeg ikke? Nej, men altså, skrønehistorien er, at jeg også gik med mine børn ind i Tivoli, ikke? Og så gik vi forbi plænen, og så sagde jeg, deroppe har far stået og spillet. Og så sagde jeg, ja, det er godt med dig, du gamle. Og det, både Stig og jeg var det skulle de ikke sige. Det blev vi irriteret over. Vi har vores stolthed, ikke? Plus, at vi kunne mærke, at folk havde interesse for det, ikke? Og der var opmærksomhed omkring det, og det viste sig jo også, at det blev en kæmpe fed aften, altså, hvor folk sad med på teksterne, og jamen, altså, en virkelig mindeværdig aften for både Stig og jeg. Ja, fordi alle jeres fans, hvis man kan sige det sådan, men utrolig mange kender jeres tekster, kender jeres melodier, så er det jo også svært for jer, eller lidt tarveligt af jer bare at sige, det gør vi ikke mere. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Det var også lige præcis den fornemmelse, vi havde, da vi stod den hin aften i Tivoli for 5 år siden snart. At hold kæft, der er så mange mennesker, der ud over vores familie og nære familie kommer og hører os. Ikke? Så det kan man ikke sidde over og høre. Det kan man ikke. Altså, det kaldte på mere, simpelthen. Er der ikke også noget der, man siger manesien eller savsmulder af hesten, altså det trækker? Jo, det er jo klart, altså vi er jo nogle gamle cirkusheste, ikke? Men vi er, som vi siger, så vi er jo også nogle skarn, hvis ikke vi kan finde ud af at stille op og spille. Vi elsker at spille og synge jo, og vi havde et fantastisk orkester, og har et fantastisk orkester med os, ikke? Så vi er da nogle skarn, hvis ikke vi tager ud og optræder, hvad vi nu rigtig er kommet til at holde rigtig meget af her på det sidste faktisk, ikke? Og nu er I så over 60 begge to. Nogle gamle drenge, og I tilbyder så en hel masse i dag i Torslunde, til Torslunde Festivalen. Hvad kan folk forvente sig af? Altså, de kan selvfølgelig forvente sig det, de kommer efter, nemlig alle de gamle sange, ikke? Som de alle sammen kan skrue med på. Og så kan de forvente sig et par nye fra vores kommende CD. Og de skal nok få fuld skrue, det kan vi love dem, 100%. Vi glæder os meget. Det er nummeret tilfældigvis forbi. We'll be right back.
Ha' det godt, Torslunde. Billy Cross. Yes. Rosted og Kreuzfeldt slutter nu, og nu kommer Billy Cross på med band. Ja. Det er jo et overflødighedshorn af musikere. Men Billy, det er ikke første gang, du er her. Nej, jeg har været her med Mick Jagger og Flemming Ostermann i igennem mange år. Faktisk, jeg tror, det er 6 eller 7 år, vi har været her. Jamen, er det et sted, du godt kan lide at komme? Jeg elsker at være her. Jeg kender dem rigtig godt, og jeg kender en del af publikum efterhånden. Og det er ligesom hver forår, så kommer vi her til, at det er en del af vores forberedelser for sommeren. Billy, jeg har læst, jeg tror det var Gaffa, der anmeldte noget musik, hvor de skriver, look, listen and learn til dit guitarspil. Hvorfor er du så eminent til at spille guitar? Det er nok, fordi jeg har vokset op i Amerika, og vores folkemusik i Amerika er rock and roll. Og det er min folkemusik, og det er en del af min biologiske identitet. Så det kommer et eller andet specielt ved det. Jamen, selvom du er en super dygtig musiker, og også har spillet, haft nogle bands, så har du faktisk mest produceret. Hvorfor har du været producer på så meget? Jeg ved ikke rigtigt, hvordan den starter med Tidens Tæren med C.V. Jørgensen, hvor jeg producerer og var med til at skrive musikken. Og det kom bare, at pludselig jeg var den person, som kunne samle de forskellige elementer, og jeg kunne lige så godt gøre det. Jo, men du har også været med Bob Dylan Band og den slags store navne, og så går du over og producerer alligevel. Jamen, produktionen er interessant. Det er ligesom at lave mad. Du får forskellige smag og forskellige ingredienser til at fungere på sammen. Og jeg synes, det er dejligt. Det er en dejlig proces. Udover at du producerer, så spiller du også bare med. Du er ikke ligesom frontfiguren. Er det tilfredsstillende? Det er altid tilfredsstillende at spille god musik med folk, jeg kan lide, som jeg svinger med. Så det er sådan set det er ikke nogen stor affære, om jeg er først, anden eller tredje, eller står foran eller bagud. Bare det svinger, så jeg er glad. Nu er der en masse mennesker inde i det telt der, som venter på dig. Du kan gøre dem glade. Hvad giver du dem i dag? Jo, kærligheden til musikken og respekt for mit publikum og en kærlighed til mine medspillere og en dyb taknemmelighed for, at jeg kan få lov til at gøre det. Gaffa nævner også noget med en gul Gibson guitar. Skal du have den med? Ja, den gule Gibson er ikke med i dag. Jeg har 2 andre gode gamle Gibson guitar med, så som lyder stort set næsten det samme. Det er på Gibson, det foregår. Jo, det er det for mig i hvert fald. Så hviler der igen ro og fred over Torslunde.